Namaste og velkommen til denne her session i det helt tidlige stadie fra uge 2 til uge 5. Det er nogle meget blide stræk, vi kan lave i det her stadie, og det er vigtigt, at du hele tiden mærker ind i, at alting er okay. Men ligesom man siger, lotion is motion, så det her med at bevæge sig, det skaber flow og blødhed til dit væv, og det skaber energi i hele din krop. Så i den her session, der starter du med at ligge på ryggen, så du kommer stille og roligt ned. Først sideliggende, og så ned og ligge på ryggen. Du har bøjet ben og armene placeret ned langs siden. Vejrtrækning ind igennem næsen. Udspil maven. Og giv slip. Så starter du med at strække armene op over hovedet. Lad armene hvile ned langs siden. Så strækker du højre ben. Lad det slippe og ligge helt fladt på gulvet. Og venstre ben. Og bare mærk her, hvor dejligt det er at få strukket kroppen. Så lader du dit højre ben glide op langs indersiden af dit venstre ben. Lad det falde ud til siden, så du skaber en åbning her på indersiden af dit højre ben. Lad dit højre ben komme op, foden i gulvet. Tager du fat med dine hænder om dit knæ. Blidt trækker du det ind mod dig selv. Mærker ind i dit arm, hvordan er det? Det må ikke gøre ondt. Kommer du kun hertil, så er det fint, og ellers så kan du trække det lidt længere ind, alt efter hvor du er i dit stadie. Og så tager du og laver cirkulære bevægelser ind mod navlen, hele vejen rundt, ned og ud. For at skabe et flow i din hofte. Og når du har benet ude, så kan du trække det lidt op mod dig selv for at skabe et stræk på indersiden af låret. Og udånding. Giv slip, lad benet glide ned ved siden af det venstre. Og du tager det venstre ben, lad det glide ud til siden for en åbning i venstre side af inderlåret her. Og bare læg og mærk, hvordan åbningen den strækker lidt op i dit arvæv til dine kønsorganer. Bemærk lige, hvad du mærker her. Får du benet ind igen, fodsålen i gulvet. Tag fat med din venstre hånd og krammer blidt ind mod dig selv. Husk at mærke efter, hvor dybt du kan gå. Og så begynder du at lave cirkulære bevægelser ind mod navlen og rundt. Ud og åbne hele vejen op. Ind mod navlen og hele vejen rundt. Åbne op for flow og chi og blod. Se om du endda kan mærke det over i den anden side også. Det vil jeg ved med, at du kan. Og når du har benet ude, trækker du det lidt højere op mod dig selv og ned for et yderligere stræk. Husk at lade det her ben være lige strukket i gulvet. Og giv slip. Placer begge ben ned langs siden. Lad fødderne falde ud til siden. Lige mærk, hvordan mærkes det i dit arvæv her. Så bøjer du begge ben stille og roligt op. Placer håndfladerne i gulvet og lad benene tilte ud mod venstre. Stille og roligt mærk efter. Placer nu din højre hånd i venstre eller i højre hånd i højre hofte og tilt
ud mod venstre side til et rigtig godt stræk i hoften. Husk at mærke ind i dit ar. Hvis det her det er for meget for dig, så kommer du bare tilbage, så skal du ikke lave den her øvelse. Hvis du synes det er rart, og at det ikke gør ondt, det niver ikke, jamen så bliver du bare her, holder fast i hoften, lukker dine øjne, bruger din vejrtrækning, og lad dig smelte ind i stillingen. Bliv her et par vejrtrækninger. Og indånding, træk benene op. Lige mærk forskel på højre og venstre side. Placer begge hænder i hoften. I kærtegn, dit arvæv. Lige mærk, hvordan mærkes det? Er der kommet lidt flow? Er det blevet varmt? Hvad er det, du mærker? Og så næste indånding. Og udånding, så tilter du benene over mod højre. Lad din højre arm falde ud til siden og har fat med venstre hånd i hoften. Se om du kan slappe af i det og bare give slip, åbne op i hoften. Og lad dig smelte ind i stillingen. Lige en vejrtrækning mere her. Og ved næste indånding får du benene op. Tag fat om dine knæ med begge hænder. Og så laver du små cirkulære bevægelser. Kun lige sådan, så du masserer dit korsben. Masser din lænd her. Mærk om det ikke er okay for dig. Og næste gang du er oppe ved center, så skifter du retning. Lige at få en god massage af lænden og halebenet, som har været under ekstrem pres. Måske har du været igennem vejer. Så har du haft meget pres herpå, men også bare, at din baby har ligget her og presset ned i lænden og udvidet dine hofter. Så det her med at lige give sig selv en lændemassage, det kan simpelthen være så dejligt. Godt. Giv slip i benene og stræk dem lange. Og lad fødderne falde ud til siden. Stræk dine arme op over hovedet. Giv slip i din mave, giv slip i dine kæber. Giv slip i dine arme og dine skuldre. Lad din vejrtrækning blive helt afslappet. Og bliv her lige så længe du har lyst. Så det her dejlige forsidestræk, hvor du får strukket rigtig mange af dine yin-meridianer. Rigtig godt afslappende. Når du skal op, så vender du om på siden og trækker, skubber dig op til siddende stilling for at belaste arret så lidt som muligt. Men bliv her lige så længe det er rart for dig.